Der er tilbage igen, og denne gang er det en ny væske fra Pink Mule. Denne gang er det en spearmint. Marianne, hun har været så flink at sende nogle stykker af de her, uden nikotin, vil jeg mærke. Og der er lidt forskellige smage, så der vil jeg nok komme med nogle anmeldelser her den nærmeste fremtid. Jeg har brugt den her af den. Desværre gik der en del spil, fordi jeg havde spidt den over på en klævmejser, hvor jeg lige havde haft cola i, og derfor kunne jeg slet ikke smage den her. Så det er ærgerligt, men nu har jeg fyldt en helt ny klævmejser op med den. Men lad os lige prøve at dufte til den her spearmint. Ikke meget duft. Dufter der lidt af noget mynte, mint-agtigt noget, men ikke synderlig meget duft. Men lad os prøve at smage den. Giver fin damp. Men den er den med mild. Nu er jeg også vant til sådan lidt kraftigere mint og mere eller mindre mentoler. Så den her, den er for mig lidt, den er sgu lige mild nok. Smager også er fint nok, der er bare ikke så meget smag i den. Godt have haft lidt mere smag af spearmint. Jeg synes ikke, man kan fornemme det hverken af spearmint eller peppermint eller noget andet. Det er sådan en lidt... Den er ikke sådan kvalmende sød, men den har sådan en sød smag på tungen, når man lige inhalerer. Ikke noget for mig. Men hvis man ikke er til de der kraftige mentolvæsker, og godt kan lide en mild smag af mint, så er den tip-top, men ikke noget for mig. Nej, så vil jeg hellere have en god gang mentol. Ja, det var det. En spearmint fra Pink Mule. Ses næste gang. Hej.